Prøv at se den blå planet. Det er jorden, Ketil. Ja. Ved du hvad? Der vil jeg gerne ned. Lige nu? Ja, kan du ikke beame mig derned? Selvfølgelig. Kan du huske uden? Ja. Okay. Jeg er klar. Okay. Det ser ud som om, at jeg landede om på sådan en eller anden høj. Jeg vil lige se. Der står en mand dernede. Jeg spørger lige, hvor jeg er landet henne. Undskyld. Hej, hvor søren kom du fra? Hej. Hej. Jeg hedder Joe. Hej. Hvor er jeg egentlig landet henne? Nej, du er landet ved en jættestue, der ligger i Øm. Jætter, det er sådan nogle... er det ikke sådan nogle kæmper eller sådan noget? Det er det nemlig. Sådan nogle kæmpe store væsener. Ej, det var fordi i gamle dage, der troede man, at jætter havde bygget de her jættestuer, fordi man tænkte, at de er bygget med sådan nogle meget store sten, kan du måske se lidt af herude. Og der troede man, at det var jætterne, der havde bygget dem. Men nu ved vi, at det var stenaldermenneskene, der byggede dem. Prøv at komme og se. Det ligner jo bare sådan en almindelig bakke, men det er det ikke. Herhen skal du se, der er faktisk en indgang, så man kan gå ind i højen. Den her gravhøj, den er helt speciel, fordi inde i gravhøjen, hvis man går ind i den her lille gang, så er der et stort stenkammer, man har bygget. Og det har man bygget for rigtig mange år siden. Og faktisk, hvis man skal sætte det lidt i perspektiv, så byggede man det 500 år før, at de store pyramider i Egypten, de blev bygget. Så det er altså længe siden. Jamen, altså, skal vi så ikke gå derind, Joe? Jo, lad os lige kigge, bare lige et øjeblik, kigge på gangen her først. Den her sten, Ketil, den er meget spændende, fordi det er indgangsstenen. Og måske det er også i virkeligheden den sten, der har startet det hele. Kan du se, den buler lidt herind, ja. Og så buler den lidt ud her. Og det er simpelthen fordi, den engang har siddet sammen. Det er en tvillingesten, eller det er sådan en sten, som er blevet delt. Og jeg går gerne og tænker, at det måske er lynet, der har slået ned i den engang. Se den her. Hvor er den stor? Ja, man kan næsten ikke. Man skal bukke sig rimelig meget ned. Og hvis du kommer helt herhen, så skal du se, der er nemlig ikke kun én indgang i den her jættestue. Der er flere indgange. Her, der er sådan noget, der hedder en tærskelsten. Og det er fordi, der har siddet en dør. Og nogle af de dørsten, meningen var, at de skulle lukkes indefra. Så kommer jeg væk, kom ud. Kom. Ej, det bliver snævert her. Ja, pas på, at du ikke slår hovedet. Prøv at se. Nu er der simpelthen nogle kæmpe store sten hen over hovedet på mig. Og nej, prøv at se. Der er nogle store sten her. Og så kommer der sådan noget, nærmest nogle mursten her. Ja. Og endnu en sten. Og nu kommer jeg simpelthen ind i et... Prøv at se, jeg kan stå op i et kæmpe kammer. Jeg kan faktisk stå helt oprejst imellem nogle enorme sten. Prøv lige at se, hvor store de er. Jo, det kan... De må have været rigtig stærke, de der stenalderfolk, siden de kan bære sådan en sten. Eller også har der bare været mange af dem, ikke? Og de har vidst, hvordan man skulle gøre det. Hvordan man skulle løfte. Hvor meget vejer sådan en sten? Ja, måske 20-30 tons. Hvem kan løfte 30.000 kilo? 20-30 tons? Det er jo det samme som 10 eller 15 biler. Ja. Men der er en anden ting, som er meget speciel ved sådan nogle jættestuer her. Det er, at man har prøvet at gøre linjerne, eller gøre væggene her. Man har prøvet at gøre dem lige. Og når man laver sådan en jættestue, når man stiller sådan nogle bæresten op her, så opstår der jo et hul imellem stenene, kan man godt se. Og hvis du for eksempel kigger hernede, så kan du se, der ligger sådan nogle fliser nærmest. Nogle flade sten oven på hinanden. Det er det, man kalder for tørmur. Og grunden til, at man kalder det tørmur, det er fordi, der har ikke været noget, der har bundet dem sammen. Det er bare nogle sten, der er lagt oven på hinanden. Men når jeg siger det der med at binde dem sammen, så er det ikke helt rigtigt, fordi man har faktisk brugt birkebark. Man har lagt sådan noget birkebark ind imellem de her flade sten. Og det har haft sådan en affjedrende effekt. Så når man har lagt de store sten op på toppen, så er det sådan fjedret en lille smule. Sådan så de her store sten, de er ikke flækkede. Birkebark. Den er god. Ved du hvad, det er jo 5.000 år siden, det kan man da ikke vide. Nej, det er rigtigt, fordi hvis man lægger et stykke birkebark ud i sin have og lader det ligge, og så til næste år, så er det jo væk, så er det jo rådnet væk. Men herinde, der er nogle specielle betingelser herinde i sådan en jættestuekammer, som gør, at det bevarer sig. Det kan faktisk se helt friskt ud. Og jeg ved det, fordi her for et par år siden, der fandt jeg faktisk et lille stykke birkebark lige i den her tørmur, der er her.
Og så ringede jeg ind til Nationalmuseet op og sagde det til dem, fordi det er jo meget specielt. Det har man næsten ikke fundet nogen steder. Og så tog han det med sig, og så lavede han noget, der hedder en kulstof 14-analyse. Det er sådan noget, hvor man kan finde ud af, hvor gammelt det egentlig er med sådan noget kemi og sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Men i hvert fald så lykkedes det, og så fandt de ud af, at denne her jættestue, den er 5.000 år gammel. Den er fra 3.000 før vores tidsregning. Vil det sige, at den jættestue er bygget 500 år før pyramiderne i Egypten? Jamen, det er jo kamel, Ketil. Jeg tror, man har bygget dem først og fremmest som helligsteder. Steder, hvor man kunne mødes med åndeverdenen, eller med dem, der er døde i forvejen, eller hvem det nu er, der passer på folk, ikke? Med Gud, vil man måske sige nu til dags. Men senere, der har man jo altså brugt det til at begrave folk, og man har måske begravet hundredvis af mennesker herinde, så faktisk har der ligget skeletter ud over hele gulvet herinde. Skeletter? Ja. Over hele gulvet? Hundredvis. Martin, kan du ikke binde mig op? Jeg vil meget gerne bindes op lige nu. Ketil? Hvor fandt du hen af? Hej, Ketil. Hej, Martin. Jamen, hvorfor kaldte man den jættestuer? Man kunne lige så godt have sagt Gretestuer. Nå, altså det er jo ikke navnet Jette, altså pigenavnet. Det er jo Jette, det betyder stor. Eller også er det jætter, som er sådan nogle store kæmper. Det er jo fordi, at stener, de vejede jo 30 tons. Så tænkte man, det var måske en kæmpe, der havde taget sådan en stor, tung sten og løftet dem op. Og derfor... Vi klarer den! Vi klarer den! Sidste øjeblik. Ej. Ved du hvad? Der er en planet derovre. Hvorhenne? Lige derovre. Prøv at se. Der, den der blå. Det er jorden, Ketil. Ja. Der vil jeg gerne ned. Kan du med skuden? Ja. Okay. Jeg er klar. Okay. Jeg tror godt, jeg ved, hvor jeg er. Jeg er simpelthen landet ved en jættestue. Du kan se, den er heroppe. Gravhøjen. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, ikke? Så står der faktisk en gut derovre, som jeg kender. Han hedder Joe. Hej Ketil, når er det dig, der kommer der? Hej. Så på, du ikke falder der. Hej. Hvad laver du? Men jeg går og leder efter... Der var faktisk lige en der. Jeg går og leder efter sådan noget... Se, det er en flintesten. Men den ligner ikke en almindelig flintesten. For den er helt hvid. Må jeg lige se? Ja, prøv lige at se. Den er helt hvid. Og sådan plejer flintesten jo ikke. Det ligner da... Altså, hvis du spørger mig, ikke? Ja. Så ligner det mere en knogle end en sten. Ja, det gør det nemlig faktisk. Og det var måske også det, der var meningen, fordi den er nemlig lavet på den her måde af stenalderfolkene, dengang de byggede jættestuen der. Så har de haft nogle kæmpe store bål herude, hvor de har fyldt flintesten ind på. Og så sker der det med flint, når det bliver varmet op og bliver brændt. Så bliver det hvidbrændt. Det skifter form, det skifter farve. Og så bliver det sådan helt krakeleret. Det går nærmest i stykker. Det bliver til det, man kalder ildskørende sten. Hvad? Siger en skøre sten? Jeg tror, det var flintesten, Ketil. Og man har brugt det til at lægge inde i kammeret, i stenkammeret derinde, har man lagt det på gulvet og i gangen der. Men man har også lagt det op på toppen af højen. Så hele højen har faktisk været, den har lyst i solen, den har været kridhvid. Ej, det må virkelig have lyst op. Så når man er kommet sådan ude fra det fjerne hertil, så kan man se, der bor der nogen. Og her ligger der måske nogen begravet. Måske en shaman. Ketil, hvad er det lige en shaman er? Og shaman, det er jo sådan en slags stenalderpræst. Kan man ikke kalde det? Jo, det kan man. Det kan man faktisk godt kalde det jo. En stenalderpræst eller en troldmand. En troldmand? En, der havde forstand på at helbrede og at lave magi. Skal vi gå derover og se? Ja, lad os gøre det. Nu kan jeg bare se en høj herude, der var sådan en bakke. Eller kunne du fortælle lidt om, hvordan det har set ud dengang i stenalderen? Ja, her der starter den rigtige gang, faktisk. Og dengang i stenalderen, der har faktisk ligget sten ovenpå. Så hvis man skulle ind i kammeret, så var man nødt til at ned på alle fire og
kravle ind. Ved du hvad, Joe, det kunne jeg altså godt tænke mig at prøve. At prøve ved en stenaldermand, og så prøve at kravle ind. Altså, jeg kunne lege, vi kunne lege, det var mig, der var taget, ikke? Hvis nu jeg kravler op her, så lever jeg. Så er jeg ligesom taget, som det har været dengang. Okay, så kravler jeg. Okay. Kan du komme igennem? Ja. Okay. Altså, prøv du ikke slå hovedet. Der skal jeg simpelthen... Jeg tror, jeg skal... Næsten helt ned her. Okay. Så kommer jeg også igen. Og så ind i det allerhelligste her. Det allerhelligste. Herinde, hvor der altid er stille. Kan du mærke det? Ja, der er helt stille. Ja, det er. Men der har ikke altid været stille herinde. Jeg har en tromme her. Og trommer, det har man nok haft altid. Så også i stenalderen. Så kunne man slå på trommen på en bestemt takt. Det er højt nok, Hazel. Og den her lyd, den kunne sætte hele rummet i svingninger. Den kunne få hele lyden i rummet til at stå og sige Og til sidst blev det sådan en dyb rungende lyd, at det hele bare stod og sang med. Men så mener du, at det kunne være et godt rum til en shaman? Ja. Hvorfor egentlig det? Jamen, fordi det er ligesom, at man går ind i en anden verden, når man kommer her, ikke? Og det er det, shamaner, de gør. Shamaner, det er sådan en slags troldmænd eller troldkvinder, som kan skifte bevidsthed. Det vil sige, de kan ændre de kan rejse til åndeverden, gå ud af deres krop. Er det ligesom at drømme nærmest? Ja, det kan man sige, ja. Man kan sige, at shamaner, de står med et ben i hver verden. Både i drømmeverdenen, eller åndeverdenen, som jeg kalder den, eller i den virkelige verden. Den, som vi to er i lige nu, ikke? Så shamanen kan bevidst gå hen, vandre rundt i sine drømme, kan man sige. Vandre rundt i drømme? Ja. Altså, hun har et ben i den ene verden. Det er så den verden, hvor jeg er lige nu. Ja. Og du er, Martin. Og så er det den verden, drømmerejse, som er drømmeverdenen. Altså, og det er også sådan en gudeverden, hvor man kan møde guder og forfædre måske. Ja, det er det nemlig. Og måske troede man netop det der, at når man døde, så blev man ikke bare til ingenting. Så rejste man i virkeligheden bare til drømmeverdenen og blev i drømmeverdenen. Men det betød ikke, at man var væk. Så det betød også, at shamanen kunne godt holde. Shamanen var sådan den der holdt kontakt med den anden verden. Aha, det vil sige, shamanen, hun eller han, kan gå herind og så simpelthen sidde og snakke med bedstefar, der døde for 2 år siden, eller oldefar, der døde for 50 år siden, eller tipoldefar. Ja. Det var da utroligt. Men Katie, ved du hvad? Nu, jeg har faktisk et ærne i åndeverdenen. Der er faktisk noget, jeg lige skal ud og ordne. Så det var rigtig hyggeligt at se dig. Så hvis det er okay med dig, så tror jeg lige, jeg rejser afsted. Jamen, jeg skal også... så tager jeg op til Martin. Okay. Ja. Så må du have en god rejse, ikke? Jo, tak skal du have. Og hils Martin deroppe, og vi ses. Hej hej. Hej, Katie. Hej, Martin. Hvorfor holdt de egentlig op med at bygge de der jættestuer? Man ved det ikke. Men de var jo fantastiske håndværkere, men de holdt altså op. Ved du, Katie, det kan godt være, at de simpelthen var trætte af at få ondt i ryggen af at bære de her tunge sten op til jættestuerne. Det var da en god forklaring. Ja. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Nej.